Værsgo. Hej, jeg hedder Christine, men bare kalder mig Kisser. Jeg er nu gået til 10,5 år nu. Au, hej, jeg hedder Rebecca. Jeg elsker cola. Bare kalder mig bacon. Hej, jeg hedder Jeanette. Vi tager lige en gang til. Vi er uden den der arm der. Ej, det ville så ret godt. Ej, det kom lige lidt for tidligt, ellers var det super sjovt. Men jeg hedder Rebecca. Okay. Nå, jeg hedder Rebecca. Er I klar igen nu? Og husk, det er godt at gå lidt under og sætte sig på. Ja! Og så skal I rigtig hurtigt efter. Og nu. Hej, jeg hedder Christine, men bare kalder mig Kisser. Jeg er nu gået til 10,5 år. Hej, Rebecca. Jeg elsker cola, og jeg køber bacon. Hej, jeg hedder Jeanette, og jeg elsker kage. Hej, jeg hedder Mie, og Justin Bieber styrer for vildt. Hej, jeg hedder Jessica. Jeg elsker sol og sommer. Hej, jeg hedder Christoffer, bare kalder mig Chris. Hej, jeg hedder Daniel. Jeg skal ungdoms præcis. Hej, jeg hedder Camilla, og jeg elsker fodbold. Hej, jeg hedder Daniel. Hej, jeg hedder Samuel, og jeg elsker sport. Hej, jeg hedder Olivia, og jeg elsker musik. Hej, jeg hedder Elisabeth, men jeg kalder mig Lisi, og min tandbørste er pink. Ja, sådan.